Jeg har lavet 4 små bøger, hvor jeg har leget med de muligheder, der er i kartoffeltryk. Som man kan se her, så har jeg startet med at skære en kartoffel igennem. Og alle de sider, man kan se her, der er det den samme kartoffel, jeg har brugt. Har jeg taget en firkant og prøvet forskellige ting med den. Skåret firkanten ud og kombineret på forskellige måder. Her er en stump, der er sådan øjenbrynsformet, som jeg har kombineret på forskellige måder. Vendt klodsen om. Sæt dem ved siden af hinanden. Over hinanden. Og en ny en med lidt længere afstand. Og noget roderi. Så er der sådan en lille vinkelform der, som også er blevet vendt og drejet. Sat mod hinanden. Ved siden af hinanden. En ny form med et lille kryds med hul i midten, som også kan kombineres ret forskelligt. En slags pil. Nogle små pile også igen, der kan gå i forskellige retning. Blive til stjerner. Man kan variere trykket, når man trykker. Her er det bare en lille bitte trekant, der laver et mønster. Alle mulige små stumper kan blive til nye mønstre, når man kombinerer dem. Her er det en slags blade. Her er det bare et stykke af kartoflen. Her er et grenmønster. Og vendt på en anden måde. Og på en anden måde. Og på en tredje måde. Igen nogle trekanter. Man kan sagtens lave bevægelse i den måde, man trykker på. Og man kan faktisk også, hvis man har en blød stum kartoffel, ændre formen på den, mens man trykker. Det var den første bog. Så er der den anden bog, igen lavet af en kartoffel. Og nogle cirkler. Og man kan selvfølgelig også lave små figurer ud af sine stumper. Og korsting, hvis man har en, eller hvis man laver sig en lille korstingsklods. Her er det hjerter og nogle små dyr. Øjne og pletter. Prøv at lægge mærke til, hvor forskellige mønstrene bliver alt efter, hvordan man forskyder pletterne i forhold til hinanden. Et strikkemønster, der er prøvet at efterligne en maske, en strikkemaske. Og her er så prøvet at få lidt 3D-effekt ind i trykket. Og her er en perlekæde. Den kunne man lave i mange sjove farver. Her er nogle kuber. Og det var så endnu en bog. Så er der en bog til. Den er ikke så lang. Her er øjnene lavet af guldrødder. Og der er tegnet lidt til også. Og 2 stempelfarver. Man kunne sagtens lave sjov med at lave ansigter, hvor man flytter rundt på øjenbrynene og ændrer på udtrykket, men ellers bruger de samme kartoffelstumper til at trykke med. Bladrer jeg lige her. Der er nogle mænd, der kan gruppere sig på forskellige måder. Og et bånd her. Ja. Så er der vist heller ikke så meget mere i den her bog. Så den sidste lille bog,
igen kan man se, hvor meget forskydning betyder. Og der, hvor der er trykt i et cirkelmønster, her er der noget overlapning. Det hvide rum, det der ikke bliver trykt på, er faktisk virkelig med til at skabe mønstret. Man kan forskyde det uendelige. En lille klods, den kan blive til så mange forskellige mønstre. Her det er nogle fugle, der bliver vendt og drejet. Og et flag. Må ikke det var det?